var så frygtelig koldt. Det sneede, og det begyndte at blive mørkt. Det var årets sidste aften, nytårsaften. I denne kulde og dette mørke gik en lille og fattig pige på gaden. Bare hovedet og på bare fødder. Hun havde forsøgt at sælge noget hele dagen, men ingen havde købt noget af hende. Ingen havde givet hende penge. Hun vælger at søge lag i et hjørne mellem to huse. Her stryger hun en svovlstik. Det er varme, så lidt. Da svovlstikken slukkes, er det eneste, hun længes efter, at finde mere af den varme, hun netop har set i svovlstikkens skær. Pigen tænder efterhånden flere af svovlstikkerne, og for hver gang ser hun i lysskæret på væggen mange af de ting, hun længes så inderligt efter. Da hun følger lysskærets flugt mod himlen, ser hun et stjerneskud, som falder og efterlader en lysstribe hen over himlen. Hendes gamle mormor, som nu var død, var det eneste menneske, der havde været god mod hende. Hun havde fortalt, at når en stjerne falder fra himlen, så stiger en sjæl op til Gud. Historien har en meget tragisk slutning, som jeg ikke vil afsløre her. Men det er også en meget, meget smuk historie. Og selv om den er skrevet for mange, mange år siden, bliver man aldrig træt af at læse den.